Navnet er Himmler, med fornavnet Claus. Jeg trives bedst i en syndflod af stående applaus. Du ved, hvem det er. For enden er der altid en bagage at bære. Og en dag er det alt sammen bare noget, der måske en gang skulle have været. Der bliver som det bliver. Tak for jer. Det har været mega fedt at være her. Tusind tak skal I have.